Det jeg vil vise jer nu, det er hvordan man kunne lave en samling af links til opgaver i alle ens 14 opgavesæt, og i og for sig også andre opgaver, man har lavet på i Maple. Så først har jeg samlet i en mappe på min maskine, har jeg samlet alle de besvarelser, jeg nu vil have med. Og der ligger jo flere opgaver og delopgaver i hver af de her besvarelser. Jeg har så lavet en fil, hvor jeg har delt dem op, alle mulige forskellige opgaver. Og tanken var nu, at jeg ville for eksempel her, hvor jeg skulle fortolke A og B, ville lave en henvisning, et link til en opgave, hvor det var gjort, eller flere for den sags skyld. Så nu går jeg lige ind i min mappe, og så åbner jeg for eksempel, lad os bare tage opgavesæt 5. Det var en fysikopgave. Så tager vi 6'eren. Godt. Der var en opgave med potensvækst. Og for nu at kunne lave en henvisning til det, og det kunne være denne her, sådan en opgave som denne her nede, hvor man skal finde vækstraten for y-værdierne, jamen så skal jeg indsætte et bogmærke. Og det kan være meget rart for at se, at det er her, at man oppe i View har slået markers til, som det er gjort her. Men nu vil jeg så indsætte bogmærke. Jeg går op i Format og vælger Bookmarks, og så får jeg en menu. Der er ingen bogmærke i det her dokument, men jeg vil jo gerne indsætte et, så jeg klikker ny, og det skal så hedde sæt 6, må det være, underscore opgave 1b. Og det skal jeg huske, det er derfor jeg skal bruge det, når jeg laver link til det. Det her, OK, og nu kan man så se, nu kommer der sådan en lille gul en her, som betyder, at her er lavet et bogmærke. Den gemmer jeg. Og jeg lukker den også. Og nu vil jeg så gå ind under potensfunktioner, og det var vækstraten i y, jeg skulle finde, og jeg kendte vækstraten i x. Så jeg går ind og skriver opgave, man kan også selvfølgelig skrive hvad som helst, opgave, så skal jeg skrive sæt 5, opgave 1b. Og den eventuelt kan man lave en beskrivelse af det bagefter. Det vil jeg gerne indsætte et hyperlink til. Og det skal være et worksheet, og den skal så, jeg er så bedt om at finde det dokument. Så nu skal jeg lige hen til det, og det lå inde i portfolio mappen der, og det var opgavesæt 6, det var det der. Og der var et bogmærke, og det hed sæt 6 underscore opgave 1b. Så det prøver vi lige en gang. OK. Så I kan se, nu kom der faktisk et link til det. Nu skal vi se, om det virker. Jeps, jeg kom ned og se det eksempel hernede.
Så ja, det er jo sådan set det. God fornøjelse med det.